Velkommen til video 2 i serien 4 trin til at opnå fantastiske resultater i din virksomhed. I den første video der arbejdede vi med trin 1, som var analysedelen. Vi analyserede virksomhedens interne forhold og de eksterne forhold, og det gjorde vi for at se, om der var nogle trusler udefra i forhold til virksomheden, om der var nogle muligheder, vi skulle udnytte, og vi afdækkede virksomhedens egne styrker og svagheder. Bagefter så kiggede vi på, hvordan vi kunne bruge vores styrker til at udnytte mulighederne, og hvad det var for nogle svagheder, vi eventuelt havde, vi skulle dæmme op for, i forhold til at undgå de trusler, der var i forhold til virksomheden. Det kom der en analyse ud af, og der var mange handlemuligheder, og vi fik det hele skrevet ned, men i dag skal det handle om step 2 og sætte sig mål. Og grunden til, at vi lavede analysen, var jo, at vi kunne træffe beslutninger på et veloplyst grundlag. I dag der er det så trin 2, og vi skal have valgt ud, hvilke mål vil vi gå efter. Men hvorfor er det lige, vi sætter os mål? Jamen dels så skaber målen jo en fælles retning for medarbejderne i virksomheden, så de ved, hvad det er, man går efter. For det giver en mening at komme på arbejde og arbejde hen imod noget helt konkret og styrke motivationen. Så sætter man selvfølgelig også mål for at opnå resultater. Mål, fælles mål, fokuserer energien på, at man har fokus på de rigtige opgaver. Og så en rigtig vigtig del i den her proces med at sætte mål, det er ikke kun at vælge til, det er også rigtig meget at vælge fra. Fordi hvis man vælger det hele til, så får man ikke gjort noget som helst. Jeg vil sige, at man skal vælge 2-3 vildt vigtige mål for det kommende år. Man har i analysefasen afdækket så mange muligheder, men du må simpelthen vælge ud, hvad der er allervigtigst at forfølge. Når du har valgt dine mål ud, så tryktest dem og sige, jamen hvad er de godt for? Er det her godt for mine kunder? Er det godt for mine medarbejdere? Er det godt for samfundet? Og er det godt for virksomhedens bundlinje? Er det her et mål, som vi er stolte af, hvis vi når, giver det lyst og motivation i organisationen at forfølge det her mål? Og gør du en markant forskel, hvis I nu når det? Så skal man også huske at handle på de trusler, der er kritiske lige nu. Og selvfølgelig også at udnytte de muligheder, der måtte være åbenlyse. Og endelig så skal målet gerne bringe dig nærmere på din drømmetilstand i virksomheden, din ambition eller vision om, hvor du skal hen på den lidt længere bane, måske 3 år. Så slutningen på målsætning er, at du udvælger 2-3 mål, som du vil nå det kommende år. Når vi så har valgt 2-3 mål, som vi vil nå i år, så skal vi til at lægge strategien. Strategien er planen omkring, hvordan vi når vores mål. Og netop det er emnet for video nummer 3, som vi tager i næste afsnit. Indtil nu, så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med. Jeg glæder mig til at fortælle dig om strategien.